Kære Lærke, Sigurd, Sig og Mikkel, velkommen til vores Bolivia her i St. Lucas. Det er her, I snart skal ned og prøve kræfter med Bolivias land. Det er her, vi lige nu udfolder vores energi. Vi vil lige som intro til jeres tid give jer en lille rundtur her i vores St. Lucas. Først starter vi lige selvfølgelig med det berømte hus, Casa Blanca, som vi har hernede. Här är blodköket! Esta es la cocina roja. Ja, flot værelse. Och här har vi rødt værelse. Bag vores fine hus til højre for det hvide kirketårn har vi plazaen og det fine rådhus. Her er plazaen i St. Lucas, hvor man blandt andet kan tage en bus til Sucre. Og her er det Alcaldía, som vi nu skal besøge. Te explico, yo tengo igual este monte, ¿ok? Esta es la planilla, ¿ya? Esto es DNI. A ver, ¿sí? DNI. Bag plazaen ligger markedet, hvor vi handler ind hver dag. For eksempel tomater. Puede comprar tomater? Un media kilo. ¿Es posible? Så har vi også vores kontor, der ligger oven på det fine hvide hospital. Her er hospitalet. Kom, lad os gå op på kontoret. Her er kultura. Hej. Yes, her er kontoret, og her har vi Vicky og Wilson. Elias Vicky i Elias Wilson. Ella es Katrina. Elias Katrina. Så er vi nået til de aktiviteter, vi laver her i St. Lucas. Og bag mig her til højre er vi ved at bygge et fint kolosseum, hvor vi til tider spiller basket med hospitalspersonale. Og her har vi Colosseum. Her plejer vi at spille basket. Derudover har vi den fine futsalbane, som er sådan en 5-mands fodboldbane. Og her plejer vi at spille fodbold. Så har vi også futonbanen, det der også kaldes kæmpeskurs, som ligger derovre i baggrunden. Og her spiller vi futon. Det var alt for nu. Vi glæder os til at se jer.